Han har mere end 300.000 followers, altså mennesker, der følger ham på det sociale medie Instagram. I starten, fordi han lignede teenage-idolet Justin Bieber, men nu er han egentlig mest kendt for at være kendt. Jeg går ret meget op i mit udseende. Håret skal sidde rigtigt, og ansigtet lægges i de rette folder. For når Benjamin Lasnier deler et billede, ryger det ud til hele verden. Det er sådan nogle fra USA, Canada og Kina, og sådan nogle lande, jeg aldrig har hørt om før. I starten var han kendt for at ligne teenage-stjernen Justin Bieber, men det skal være slut. 2 uger efter, så var jeg træt af hele tiden at se det der kommentar, at jeg ligner Justin Bieber, så vil jeg hellere være populær for at være mig selv. Benjamin deler hver dag mindst 12 billeder med sine followers. Og han lægger også videoer ud på YouTube. Teenage-idolet får både positive og negative kommentarer, men hjemmefra er opbakningen på plads. Der lå faktisk en hel businessplan inde i hovedet på Benjamin, hvordan han havde kørt det hele frem. Og det må jeg tage hatten af, for jeg er virkelig stolt af ham nu, hvad han har gjort. Benjamin modtager løbende gratis tøj, som producenterne gerne vil have vist frem. For 300.000 followers er penge værd. Han kommer til at virke som en slags talsmand over for hele den her folk eller brugere, der følger ham, hvis han bruger en bestemt kasket eller spiser en bestemt burger. Senest har Benjamin fået kontrakt hos et hemmeligt dansk tøjfirma, hvor han skal forsøge sig som designer. Det kan både være på caps, logo, t-shirts. Og teenageren har gode chancer for at tjene penge på sit netværk. Hvis han evner ligesom at bruge det som et springbræt til noget andet, måske noget mere konkret, så kan man jo sagtens forestille sig, at det er en stor fordel for ham, at han har hele den her base af følgere, han kan kommunikere til. Benjamin selv tror også på projektet. Så jeg har altid haft sådan lidt, hvad er det, jeg gerne vil? Altså måske musikbranchen, måske skuespillerbranchen, og så måske lave min egen linje i tøjbranchen, så... Ja, sådan kan man også gøre, Peter. Du har noget helt andet.